Hvad skal så ske under nu? Hvad skal så ske nu under? Det var også, du skal have sådan en helt stille og rolig køretur med kameraet. Sådan en steadicam. Richard? Vi skal have and. Det er jo ikke and. Eller, du er overbevist om, det var and, de skulle have. Der er en ude i søen! Ja. Ja, så kan du ikke lige hente den, Gunnar? Så kan du bare Gunnar, jamen så må du jo sørge for, at vi får andet sej. Du kan bare give mig geværet. Og så kommer jeg ud som fyr. Nå, jeg bare siger... Ja, rigtigt. Ja. Så siger Rita. Den fløj. Jeg ramte den ikke. Okay. Det er godt. Det virker. Lige så snart, at vi tager tallerkenerne af, så skal vi ind med en sang. Hvad skal jeg spørge? Lille, om hvad? står for det. Om hvad? Du skal da ind nu. Er der GPS til den der? Det der skal sætte ske lige nu, ikke også? Det er, at Rita, hun skal til at transformeres i en anden rolle. Så derfor så skal jeg til at have det der sminke på, ikke også, som ligger her. Der kan jeg godt se, der har jeg lige min kasse her med alle de her fylde. Den her kassen der, så. Og så er det, at når jeg så har fået det på, ikke også, sådan nogle blomster og sådan noget, så er det, at så bliver jeg transformeret til en anden. Jeg ved ikke. Hvor er du hen? Hvor skal du hen? Til højre, venstre, nej, venstre, højre. Så det her, det er transformation. Hvad er det for noget, du har købt der? Hvad er kamera? Det her kamerakort, det er meget smart. De har været opfundet i cirka 150-160 år. Jamen er det... Så kunne du så låne. Altså lyset kommer ind i en linse herinde, så vinden skal projiceres op på en... Jeg har stadigvæk et skud med. Rita. Hvad er det, der gør det lidt specielt i forhold til mit? Det er det heller ikke, fordi det er mit.